Det er ren genbrug. På Vestfynske Motorvej bliver de gamle kørebaner genanvendt til nye. Ja, det er en til en. Vi erstatter nye varer. Virksomheden NCC, der står for at asfaltere motorvejen, genanvender den gamle asfalt for at mindske CO2-udledningen. Hvis vi ikke havde gjort det her, så skulle vi importere en masse sten fra Norge eller Sverige og komme i den nye binderlag. Og den import sparer vi simpelthen, så det er jo en stor gevinst både fra samfundet og fra bygherrer og fra entreprenøren det her. Den genanvendte asfalt kommer til at blive brugt i et af de tre lag, der skal udgøre den nye motorvej. Men udover det genanvendte lag, er der også tænkt på, at det øverste lag, det såkaldte slidlag, skal spare på CO2-udledningen. Det vil betyde en brændstofbesparelse på et par procent, eller sådan i det størrelsesorden. Og regnet ud, det er ud for alle bilister, så bliver det faktisk en ret god samfundsmæssig økonomisk virkning på det.